21-årige Nanna Olsen fik konstateret svær kronisk ledgigt på hendes 18-års fødselsdag, og har lige siden haft svært ved at udføre helt almindelige hverdagsting. Jeg har problemer med at nå ting, hvis jeg taber dem. Jeg har problemer med, mine hænder er meget svage, så jeg kan ikke bære noget sådan helt vildt tungt. Derfor søgte hun hjælp hos Servicehundefonden, som er en forening, der har til formål at hjælpe handicappede. Jamen, jeg var indlagt sidste år i marts måned, nede på Gigsanatoria i Skelskør. Og der var en anden ung pige, som også havde ledgigt som mig, som havde sådan en servicehund, som hun også havde med nede på Gigsanatoria. Og hun viste mig lidt om, hvad den kunne og sådan noget. Og så tænkte jeg, at det er lige noget for mig. Nu er det så blevet tid til at møde den nye beboer. Hej, Nanna. Hej. Ja, yeah. Skal vi gå ind? Kom. Hunden Futte er i selskab med hundetræneren Hanne Tronsegaard, som skal hjælpe Nanna og Futte med at lære hinanden lidt bedre at kende. Så kan I starte med at øve nogle øvelser med det samme. Ja. Med lidt godbidder i lommen er der ikke den opgave, Futte ikke kan løse. Der er han det der op til dig. Kalder du bare på mig. Futte! Tak. Den tænder lyset. Ja, snude. Den er helt ny. Sådan. Ja, det var godt. Ja, du har klaret det. Åbner skuffer. Så kan du bede ham om at trække. Træk. Ja. Jeg selv en trøje kan den hjælpe Nanna af med. Selvom Futte her er en legesyg labrador, så er hans adfærd over for børn og voksne blevet testet grundigt, inden han blev udvalgt til servicehund. Snude. Ja, snude. Dygtig. Og selvom man er en dygtig servicehund, kan man godt blive fristet af en kameramikrofon. Tak. Slip. Nanna er glad for, at Futte nu endelig er flyttet ind i rækkehuset i Korsør. Ja, igen friheden. Jeg glæder mig rigtig meget til at være mere selvstændig.